Det ligger jeg ikke fra. Du kan fiske den fra længere ind. Ja. Man bare lad den stikke af, hvis der er. Så må jeg gå ud fra. Det er så brændt. Du ser stangen længere væk. Ja, det er fantastisk nydeligt. Ja. Jo. Kan du lande? Kan du lande den, hvis jeg filmer? Jeg går og filmer. Jeg går og filmer. Ja. Hans første laks nogensinde. Hans første laks på flue. Nå, hans første? Ja. Okay. Og jeg er altså ikke ret hårdt med den. Er du ikke? Jeg har lige mistet en på en der. Det var så også fejlkrog. Det er sådan, land du lige den der. Land du den der, han vil godt have den landeren. Nej, han vil godt have du gør det. Bare lad den stikke af, hvis der er Torben. Torben, hvis du ikke presser den for mig. Pas du på med at gå for langt tilbage. Fint. Det er hans første. Prøv at se om du bare kan holde den heroppe, så kan den ind. Hvor er det stående her? Prøv at se om du kan den ind nu. Er det ikke? Den første jeg har fanget på flue. Ja, det har jeg hørt. Det er super. Det er jo helt kanon. Det næste efter fighten her, det bliver lige at få den på land. Det er sådan, pas på. Ja. Jeg kommer til at gå. Og så vil jeg følge med lige tilbage på den, Tom. Pas på, der er sådan en grøft ned lige foran. Kom deroppe, deroppe. Op på dem.
Hvordan det? Ikke noget flere. Nej. Det skal nok holde til. Lige have 5 minutter mere. Ja, du begynder, ikke? Du skal nyde det, Torben. Du skal nyde det. Det gør jeg fandme også. Det er jo super dag at lande her. Ja. Ikke være bære. Har den viklet som ilden? Ja, den har så. Prøv at gå lige så langsomt tilbage nu. Ja. Hold der. Juhu! Oh yeah! Wow! Det er sviner. Det er ikke Vester. Den siger en kanon. Hvad fanden har vi givet den godt til den? Har du en pist med? Jeg har kun den der bitte en, jeg har. Ja, den kan sgu sagtens der. Har du det? Den kan sagtens der. Så det er bare... Det kommer i den rigtige op. Tak skal du have. Du får lige en klipper bagefter. Nej, jeg skal ikke Jeg skal bare tage den der, den kan sagtens. Hvor den? Ja. Lidt længere frem. Der er det. Nej, ikke meget hammer i den der. Nej, det er sæt væk. Er du en? Ja, jeg har en. Jeg skal bare lige have en. Ja. Det er 25 her nu. Ja. Det går ikke. Det er meget tæt på noget lige at stikke den nakken af. Det er ikke noget, man har så mange lommer. Der er ikke noget, man kan tage den ind og så få den over, eller hvad? Men er han ikke død? Jeg ved sgu ikke, det kan godt være, den er der. Den er død, den der. Ja, det er sgu bedre det her. Så. Det er også meget i orden. Jeg er en god en, og så det er den første af alt det der, så kan det jo ikke være bedre. Ikke den første lagt, men den første lagt på flue. Okay. Jeg har været spindefisker mange år, så var min kammerat, de begyndte at overtage mig til fluefiskeri. Det er simpelthen nyt til sådan. Ja. Og så fik man heldig nu. Nej. Det er sjovt, ikke? Det er sjovt, at kunne spille. Vi